19 mm karburator til PRQA 50. Varenummeret er AS 00820 fra Delorto. Den ligner til forveksling den originale, som sidder på PRQA'en. Den største forskel er, at herinde diameteren på den her er 19 mm, hvorpå at den originale der er den 18. Karburatoren her bruges lige så snart du har sat en større cylinder på. Den giver et bedre trækkraft og hjælper simpelthen cylinderen med at få noget mere benzin og noget mere luft tilført. Karburatoren her er det værd at lægge mærke til, at studsen her til olie er der på. Det er ikke dem alle sammen, hvor de er monteret på. Stus til benzinen. Påspændingen her passer direkte ind på indsugningen. Justering af blandingen og justering af tomgangen.